kom så efter bolden. Det er hver gang, jeg... Hvorfor er det noget med Brøndby? Det gider jeg altså ikke. Efter bolden. Na. Få så gang i det ben, mand. Det ligger helt stille, det der ben. Det er en fjer eller et eller andet. Så. Er det venstre eller højre ben, der ikke virker? Nu sætter hun sig op, tror jeg. Efter bolden, Stella. Ja, kom så efter bolden. Nej, ikke, det er ikke rigtigt. Det er da totalt soldaterkavlemanøvre der. I venstre ben, det ligger bare vildt. Efter bolden. Ej, det er også heldigt, at bolden kommer tilbage igen. Nå, hvor hun bare nuttet. Du er da bedre med afleveringerne i FC København. De kan da slet ikke finde ud af at ramme hinanden. Åh, ja, en dribling hun laver der. Kan du kravle? Men dit venstre ben gider du ikke at bruge, hva'? Det er en dårlig kravlevideo, når du overhovedet ikke kravler. Du er selvfølgelig meget sød, og du klapper også noget. Men... Det er det her ben, hun ikke rigtig har gang i. Det ligger lidt... Ej, det er altså flotte vendinger, du laver der, det er stille. Oh yeah! Kan du også komme op i sofaen nu? Hvad nu, hvis hun falder? Hva? Det kan hendes ben ikke. Stella, du kan kravle. Kom over til far. Ja, kom over til far. Kom, Stella. Kom. Stella, kom. Kom, Stella. Ja. Ja. Nå. Hun kan bevæge sig. Ja. Du har lært at kravle. Jubi. Ja. Ah, hvor er du dygtig. Og nu skal du op til far. Og så skynder hun sig væk. Det var ikke så godt. Skal vi læse på? Den skal nok lige ind i munden, ikke? Og lige testes, den bog der. Åh! Oh. Så kan vi kalde det her for børnepasseren. Far passer barn. Stille på gulvet. Og vi siger tak herfra.